Hej tid. Ordentlig godt, så det er velkommen. Vi har gäster, Peter Hedlund, de fleste kjenner sikkert fra Euroclass. Her er bare ikke mer, men han kommer å fortelle en riktig av hva det er han gjør nå. Så hjertelig velkommen, Peter. Vi får be. Gå Jesus, vi tackar dig för att du kväll kan samlas om ett år. Och vi tackar dig för att du är där. Vi ber till att vara välkommen mitt lockon. Den här inte och vara välkommen mitt lockon kväll. Vi inte tillbe det och ära till kväll. Tala till lockon. Vis lockon kväll till inte för lockon kväll. I Jesu namn. Amen. Nu får vi att bjuda Peter välkommen. Så Peter, hjärtligt välkommen. Ska du göra en klapp? God aften, SDG. Det er dejligt at være her igen. Og se dem, der er lidt ældre. Jeg var sammen med de unge i torsdags. Der var også nogle af de ældre her. I aften så kommer det til at handle om mission. Er det okay? Det er ret vigtigt. Og siden jeg var her sidst, så har jeg fået sådan en ny titel. Titler skal man ikke lægge så meget i. Men I vil jo kende mig for at være ham Peter der ledte Euroclass. Og det har jeg gjort i 11 år. Og så har jeg jo så oplevet det, at der skulle ske et skifte. Og i sommer så skiftede jeg til noget helt andet. Og dog alligevel noget af det samme. Nemlig noget stadig omkring mission. Og det er, at jeg så er blevet generalsekretær. Jeg skal stadig vende mig til titlen. Det lyder som om det er et eller andet helt vildt fornemt. Lige op på siden af dronningen, ikke? For den her spændende missions- og nødhjælpsorganisation, der hedder MAF, Mission Aviation Fellowship. Det kommer jeg lidt tilbage til. Det jeg håber på i aften, det er, at jeg kan få lov til ved Guds nåde at åbne dine øjne for noget af den nød, som er i verden i dag. Og jeg vil gerne starte med at tage os alle sammen hen til Ordsprogenes bog, hvor jeg går sådan og grubler over et skriftet der. Jeg kan godt lide Ordsprogenes bog, det er sådan lige på og hårdt. Bam! Og det er måske, fordi jeg er sådan lidt direkte type. Det vil der være nogen, der kunne grine til, for det ved de godt, jeg er. Men i Ordsprogenes bog, kapitel 28, vers 27, der står der noget, som har fanget mig, og som jeg gerne vil give jer også den her aften, inden vi starter op med det, som jeg har præsenteret. Der står nemlig sådan her. Den, der giver til mennesker i nød, vil altid selv have nok. Den, der lukker øjnene for nøden, bliver foragtet. Jeg tror jo på, at lige rundt omkring os, der kan der være masser af nød. Det kan der være i vores familier, i vores venskaber. Der kan være nød i vores egen liv. Men nogle gange så er det også bare sådan, at i den vestlige verden, så skal vi måske prøve at kigge på det, som vi egentlig har, for der er grund til at være taknemmelige. Og der er grund til at prise Gud for hans trofasthed og hans omsorg for os. Når det så er sagt, så skal vi stadigvæk jo også, når vi har det svært, komme til Gud med de ting, som der er. Men jeg vil gerne prøve at åbne dine øjne for nogen, som måske har det lidt værre, end hvad vi kan have det. Selvom vi også kan have det slemt i vores del af verden. Jeg vil gerne tage dig med på en rejse til de varme lande. Det bliver ikke nogen turisttur. Det bliver faktisk ret barsk. Og det er jo som regel sådan her, at vi har det dårlige vejr. Er det rigtigt? Men vi har det godt. I den fattige del af verden, der har det gode vejr. Men mange af dem har det dårligt. Og det kan vi jo ikke sådan vælge, men vi er jo født, hvor vi er født. Men det, som ordsprogene her taler om, det er det her med, at vi skal lukke vores øjne op. Luk dine øjne op for den nød, som er derude. Ellers bliver du foragtet. Eller med andre, så fatter du ingenting. Det er sådan lidt groft sagt, ikke? Og der står her, at hvis vi giver til mennesker i nød, hvis vi giver ud af os selv, og det som vi har, det kan vi gøre på rigtig mange måder,
så vil vi altid selv have nok. Det er faktisk et løfte fra Gud. Og den her sådan egoistkultur, hvor vi gerne vil have, at jeg skal have det godt. Vi skal have det godt i vores familie. Der er måske en vigtig ting at få fat i det her med, at hvis vi selv vil have nok, så handler det om, hvor meget vi kan give. Ja. Hvis ikke Jesus har givet af sig selv, hvis ikke han var kommet ned til den her verden for at opsøge og frelse os, som var fortabt, hvis det ikke havde kostet ham noget, så han aldrig kunne sige på det kors, det er fuldbragt. Men det gjorde han. Og det er en virkelighed i dag, som du og jeg kan leve i og tage imod. Både os, som tror på ham, og også dem, som kommer til at tro på ham. Er det ikke fantastisk? Så det skal være min sådan indledning til det, jeg skal sige noget om her i dag. Så det her, hvad er det? MAF. Der er sådan en lille sjov historie her fra juleferien. Min svoger, han skulle ned og besøge os i Kolding. Han bor oppe i Nordjylland. Sammen med hans 2 børn, en nevø og en niece. Og i radioen hører de nyheder, og børnene lytter med, fordi man skal jo følge med, ikke? Og der hører de om, at nede i Italien, der har politiet fanget mafiaen og sat dem i fængsel. Maf. Hvor til børnene på bagsædet seriøst siger, at Peter er kommet i fængsel. Det var jeg så ikke. Men den får vi høre nogle gange, det der med mafiaen. MAF, det står for Mission Aviation Fellowship, og det der vores kendetegn, det er noget med fly. Vi er en lille smule større end Atlantic Airways, og det kommer jeg tilbage til. Atlantic Airways har 5 ting, de kan flyve rundt med i luften. 3 fly og 2 helikopter, har jeg fået at vide. Vi har 131 fly, så det er lige en tand større. Yes, nu skal jeg se, om teknikken virker her. Jeg har fået en pind, jeg har købt i sidste uge, og så må vi se, om jeg er heldig. Okay. Det, jeg gerne vil tage igennem i aften, det er at lige præsentere bredt, hvad MAF er. Hvorfor vi flyver, hvad er i grunden ideen med at flyve rundt, formål og vision bag. Nogle eksempler på, hvordan vi arbejder. Noget af det, jeg gerne vil komme ind på i aften, det er det, som har rørt mig selv rigtig meget, efter jeg var på en tur til Madagaskar her i november. Nemlig det, at vi har sådan noget, vi kalder lægesafaris. Der kommer nogle film undervejs, der kommer nogle facts, og så også lidt om, hvem der gør det muligt. Det her, som vi har gang i rundt om i 26 ulande. Og så skal jeg tage mig ud for at være stewardesse i aften. Du ved, vi bliver i det her flyterminologier. Så jeg kommer rundt med salgsvognen, eller med andre ord, salgsvognen står derude. Og der kan jeg komme ud og se, at vi har alle mulige spændende ting, som vi gerne vil dele ud gratis. Vi har vores magasin Flying for Life, der kommer hver kvartal. Vi har en invitation til at komme og være med i MAF. Og så er der også på, ud over den, din stol, sådan en flybillet, som giver dig en gratis rejse til Gran Canaria. Nej, det passer ikke. Men det er et kontaktkort, så hvis du vil vide mere om MAF, så kan du bare skrive dig op her, og så kan du modtage vores Flying for Life magasin eller nyhedsmails. Så kan du holde dig opdateret. Det er fuldstændig kvitterfrit. Jeg vil også gerne bare lede jeres opmærksomhed hen på vores bog her, som er skrevet af vores grundlægger, som har en alder af 97 år. Stuart King. Den hedder Håbet har vinger. Har du brug for noget spændende og god og inspirerende læsning, så er det her virkelig god læsning. Den kan du også få med dig. Lad os sætte i gang. Den kommer her. Hvem er vi? Vores motto i MAF hedder Flying for Life. Og det er faktisk sådan, at mange gange, så er det vi er ude og opererer i, når vi har vores missioner, det er, at vi redder simpelthen liv, der hvor et mennesker ellers ville dø.
det er ikke bare at redde liv på den måde, det er også i den brede forstand, at vi flyver for livet. Jesus han omtaler sig selv som værende vejen, sandheden og livet. Og vi er en fuldstændig kristen missionsorganisation, og det står vi meget fast på. Så alle vores ansatte, de er kristne, og alle dem, som både er i luften og på landjorden, de har en tro på Jesus Kristus. Og det er faktisk sådan, at når vi skal ud og flyve med vores fly rundt om i verden, så starter man altid med at bede sammen. Og det er lige meget, hvem der sidder på sæderne bagved, fordi vi vil gerne have, at folk forstår, at det her det handler omkring troen på Gud, og at det er derfor, vi tager ud og hjælper i verdens fjerneste egne. Yes, jeg skal bede om den næste. Prøv at se her. Vi har de her fly i forskellige størrelser, og det er typisk Cessna-fly, vi bruger. 131 af slagsen. Og det her det er bare sådan et eksempel på, hvordan en landingsbane kan være, der hvor vi lander. Vi lander der, hvor ingen andre kan lande. Og den her landingsbane, kan I se, den går nedad. Ja, spændende. Og det er seriøst sådan, at vi lander hvor som helst og når som helst. Hver 4 minut, så er der et MAF-fly, der enten går i luften eller lander, for at bringe hjælp ud, eller har været ude at hjælpe nogen. Og det gør, at vores piloter, det er nogle af verdens bedste. Jeg ved, Atlantic-piloterne, det er også nogle af verdens bedste. Det er vores også, og de er specielt trænet. Så det er ikke bare sådan, at man kan komme fra en eller anden charterselskab og flyve turister til Gran Canaria, og så sætte sig op i en MAF-flyver. Og jeg fik selv lov til at prøve at lande på sådan nogle landingsbaner her, da jeg var i Madagaskar. Madagaskar, som er en af verdens 5 fattigste lande. En gennemsnitsløn er på mellem 6 og 7 kroner om dagen, så det er ikke meget, de tjener. Og der var det ikke altid, når vi havde de her 4 landinger på en dag, hvor vi skulle rundt med lægehold og optikere og missionære præster, at vi sådan lige kunne få et klarsignal til at gå ned og lande på de her landingsbaner. Hvad gjorde man så? Jamen så fløj vi ned hen over landingsbanen for at se, om der var nogle kvæg, eller nogle mennesker, eller nogle biler, eller et eller andet. For at se, kunne vi overhovedet komme ned her? For det er ikke så godt at ramme en ko, når man kommer med sådan en flyver der. Her har du fra Borneo en landing der. Yes, næste. Ikke bare er vi flyvende til lands, vi er også til lands og har vandflyver. Og faktisk lige nu, så har vi fået et nyt fly til Bangladesh. Det har været en lang, sej kamp for at få det igennem i forhold til myndigheden. Det har taget over et år. Men Bangladesh er et land med rigtig meget vand over det hele, og der giver det mening at have de her vandfly. Så det er både til lands og til vands. Vi flyver også i isolerede egne. Her har vi ørken i Tchad, og der kan det jo være vanskeligt at komme frem. Mange gange så er det sådan, at de mennesker, som skal have hjælp i de fjerneste egne, de kan gå flere dage, og også nogle gange over 100 kilometer. Og der kan vi på rekordtid, på minutter og timer, være fremme med vores fly. Og for dem, som virkelig er i nød, der skal de jo selvfølgelig ikke give noget for det. Men der er også andre organisationer, vi arbejder sammen med, som giver noget for at bruge vores assistance. Yes, her er et eksempel på en form for transport. Jeg ved ikke, om du kan se, hvordan det lige ser ud. Det er efter familien har været i SMS i Tórshavn på udsalg. Efter jul og skal hjem og fejre den. Så ser det sådan ud. Det er lige et billede omkring tunnelen herude. Nej. Men prøv at se, det der, det er ikke nemt, vel? Der er jo både bagage, og har I set, der er cykler og havestole og mennesker, og jeg ved ikke hvad. Og det der, det er jo virkeligheden i mange tredjeverdens at man transporteres rundt på den her måde, og der skal man virkelig have stor tålmodighed. Og det er ikke altid lige at have det jo. Og så er det jo ikke altid i de lande, vi er i, at infrastrukturen den er helt fantastisk. Når det er regntid for eksempel, så kan det komme til at se sådan der ud. Prøv lige at få gravet den der bil op. Det er noget af et projekt. Og hvis du lægger mærke til sådan helt bag, så er der en gravko på vej. Jeg ved ikke, om det kommer til at lykkes, det projekt. Det ser godt nok noget mudderagtigt ud. Og der er der virkelig brug for mirakler der. Der tager vi den i luften og kommer frem på rekordtid. Yes, det er et billede fra Liberia, som I kan se. Vi har på hjerte at nå ud til de gemte samfund i glemte verdener. Der er jo dele af verden, hvor det absolut
er, at mennesker kan opleve sig værende glemt. Og da jeg selv var i Madagaskar her, så kom jeg ud i junglen, og det er jo bare en helt anden virkelighed, der er derude, altså i forhold til den måde, som man lever på. Det her det er fra Mongoliet, og i de egne af verden, der opererer vi også og hjælper de mennesker, som er der. Og der hvor naturen spiller også et pus og en udfordring, her i Angola, der kan vi hurtigt flyve hen over de her forhindringer. Hvorfor startede det her med MAF? I år faktisk, der fylder MAF 75 år. Og den her unge mand, I ser her, det er vores grundlægger Stuart King, som er der 23 år. Og nu 97 år. Han var Royal Air Force pilot sammen med 2 andre Royal Air Force piloter. Var de alle 3 kristne. Og de havde været med til at bombe det hele sønder sammen i 2. verdenskrig. Det var de ikke specielt stolte af. Og så kigger de hinanden i øjnene og så siger, måske vi skulle gøre noget andet end at bombe ufred. Måske vi skulle bombe med fred og bruge det her fly til et bedre formål end det vi har gjort i krigens tid. Og så får de den her idé, som jeg tror var en idé for Gud, eller en vision for Gud, om, hey, hvad med vi starter sådan en missionsorganisation, der har noget med fly at gøre. Det skal være de små, stærke fly. Og derudaf, der starter man MAF op efter 2. verdenskrig, for at operere i fredens tjeneste. Stuart King, ham fik jeg lov til at møde i efteråret i England, hvor han fik en hæderspris for sine bedrifter. Og jeg ved godt, jeg er sådan 2 meter høj og vejer 100 kilo, men jeg følte mig meget lille der, fordi jeg synes, det indgyder en vis respekt, når man møder sådan en mand der får en vision for Gud, og fuldstændig kompromisløs efter at gå efter, at det kommer til at ske. Og i dag, ud fra den idé og den vision, er vi 26 ulande med 131 fly, og vores ambition er at hjælpe endnu flere lande og få endnu flere fly i luften, som kan hjælpe derude i de fjerne egne. Fantastisk. Hvad er vores formål? Jamen det er at sprede Guds kærlighed ved hjælp af de her fly. Det gør vi meget praktisk ved at samarbejde med andre partnere. Men vi bringer også evangeliet ud i form af missionærer og præster til de fjerneste egne. Og hvor de i dage, vi skulle have taget den over land og måske sidde fast i mudder, og hvad ved jeg, der kan vi hurtigt bringe dem ud. Og det var vi også med til her i Madagaskar, hvor vi bragte missionærer og præster ud, der skulle ud for at træne de lokale til mission. Lige nu har vi faktisk et projekt i Madagaskar inden for MAF, hvor vi hjælper til med, sammen med Wycliffe at kunne få oversat Bibelen til et stammesprog ude i junglen. Og vi hjælper til med, at de, der skal gøre den opgave, de kan samles hurtigt og blive trænet og få det her projekt færdigt. Så vi er meget klare på, at det her det er ikke bare noget med, at vi bare flyver for sjov skyld. Det er simpelthen, Guds kærlighed skal ud til de her mennesker. Vi tager missionsbefalingen dybt seriøst. Hvad er vores vision? Ja, det er simpelthen, at isolerede mennesker, de skal forvandles fysisk og åndeligt i Jesu navn. Vi vil ikke bare komme ud og give dem et godt ord med på vejen, og nu skal vi lige bede for dig. Vi vil også hjælpe dem fysisk, hvis de har behov. Og prøv at se ham her, vennen fra Papua Ny Guinea. Jeg elsker hans udtryk. Prøv at se hans kasket, ikke? I love Jesus. Jeg tror ikke lige, han har haft gang i tandbørsten inden for den sidste uge. Måske har han brug for at få lavet tænder, men der er en eller anden glæde over ham der. En taknemmelighed over at være blevet hjulpet af MAF. Og det er det, som vi gør. Vi er simpelthen derude for at hjælpe på en meget, meget praktisk måde. Det er simpelthen visionen bag det, og at den vision er jeg ret vild med. Så vores mission er simpelthen, som jeg starter med, vi flyver for livet. Ikke fra livet, men for livet. Grundlaget det er, at vi er ikke sådan en bestemt kirkeretning eller noget. Vi er fuldstændig internationale og fælleskirkelige, og vi yder effektiv flytransport til hjælpeorganisationer, lokale kirker, hospitaler og missionsselskaber. 2.000 organisationer arbejder sammen med. Vi arbejder selvfølgelig sammen med alle de kristne organisationer og kirker, men vi arbejder også sammen med UNICEF og Røde Kors og nogle af de der. Og jeg ved ikke, om du fulgte med, da der var uroligheder eller naturkatastrofe på Bahamas. Den naturkatastrofe blev omtalt og havde navnet Dorian. Og hvis man lader mærke til det, min far han ringer mig faktisk op, så siger han, Peter, har du set nyheder? Nej, det har jeg ikke lige. MAF-flyene, de er over det hele.
Og det gør en stolt. Det gjorde vi ikke alene. Der var vi sammen med 2 andre organisationer for at hjælpe til, efter at Bahamas var blevet ramt af den her naturkatastrofe. Og det var katastrofale forhold. Men der er vi ude og vise Guds kærlighed på en meget, meget praktisk måde. Så når alternativet svigter, så ønsker vi, at hjælpen når frem. Og her har du et eksempel fra Sydsudan, hvor der jo har været borgerkrig. Og en gang imellem, så spidser det til dernede, så er vi nødt til at evakuere vores mandskab dernede, fordi der er oprørsaktiviteter i gang. Vi ønsker også at skabe fred, der hvor der er ufred. Og her har du for eksempel i Tchad, hvor der er store spændinger mellem muslimer i nord og kristne i syd. Der kan vi komme ud og fredsmægle mellem de her mennesker her. Det sker faktisk, at vi har en taleret ind i de her situationer, ind i de her menneskers liv. Det er ret fantastisk. Vi ønsker at se vores fly bringe håb, og hvor det kan tage måske 3 håbløse dagsrejser til fods, der kan vi være der på en time. Da jeg var i Madagaskar, som sagt, så var jeg inde på et hospital i en by, der hedder Mandritsara. Der mødte jeg nogle af de her patienter og personale, der var der på hospitalet. Og blandt andet mødte jeg en mor, som lå med hendes alt for tidligt fødte barn under en varmelampe. Og det var meget tydeligt, at det var virkelig et hospital, som var meget primitivt. Det kunne både ses og lugtes. Og der var ligesom, det var ikke som når du går ind på et sterilt hospital på Færøerne eller i Danmark. Du ved, man kunne nærmest bare få lov at se det hele. Det var ikke fordi, jeg havde specielt meget lyst til det, så det blev meget ramt af, og det rørte mig meget. Men jeg finder ud af, at nogle af de her patienter, som er der, de er blevet fløjet af vores fly dertil. Og hvis ikke de havde fløjet med os, så havde de simpelthen måske ikke været i live. Det er den virkelighed, som nogle af de her mennesker, de lever i. Og nogle af dem, de var kommet og har gået 3 dage, hvor jeg havde været derhenne det sted, og det kunne tage 20 minutter med vores fly. Fantastisk. Yes, prøv at se ham her, piloten. John Catt. Det er sådan et typisk billede. Jeg oplevede det også, da jeg var i Afrika nu her. Når flyveren den kommer, så der sker måske ikke så meget derude, men når flyveren kommer, så er der bare liv og glade dage. For hvad er det nu, de kommer og laver? Hvad er det for nogle gode ting, de vil gøre nu? Og det er jo så godt at kunne bringe glæde ud på den her måde, og bringe liv. Og prøv at se de der børn, hvor de bare hygger sig med piloten. Det her, det er fra Kongo af. Light in the Darkness sang vi før i den her sang. Og det er det, vi ønsker i MAF, at lyset, det må bryde igennem i menneskers liv, der hvor der er mørke og håbløshed. Og jeg synes, det her billede, det beskriver det godt. Ikke? Kan se sådan en meget mørk himmel der. Og det er ikke fordi, det er løsningen i sig selv, der kommer et MAF-fly, men det er bare et bud på, hvordan kan vi være med til at bringe lys der, hvor at mennesker lever i mørke. Og bringe et håb der, hvor der er håbløshed. Yes. Så kommer der lige en lille film her. Når jeg ligger an til landing, så ved jeg aldrig helt, hvad der venter mig dernede på jorden. Men det er altid spændende at se og møde de mennesker, som bor der. Mit navn er Kenneth, og jeg er MAF-pilot på Madagaskar. En af mine opgaver er at flyve læger og sygeplejersker ud til landsbyer som Anzabetrungu. Now we are here in Anzabetrungu, in 111 kilometers far from the main city, up north of Tuliar. Her er ingen læger, ingen sygeplejersker, ingen klinik, ingen medicin. Det eneste de har, det er en førstehjælpskasse. That's it. And if some want to go to hospital, they have to go 18 kilometer walk, and even some gave birth on the way, and some just stay here and waiting what will happen for them. But even that, there is no medicines, and they have to pay a lot. Even it's public. It's very sorry. Når der endelig er en læge til stede, så kommer folk fra hele området. Nogle har gået så langt som 100 kilometer for at komme hertil. Det er helt vildt, hvor mange mennesker lægerne kan nå at behandle på de få dage, de er her. De
jeg oplevede, at de opererede en 12-årig pige for en svulst på størrelse med en håndbold, som hun havde i maven. Det blev gjort på et bord under et moskitonet. Det er helt fantastisk, hvad de gør hernede. The girl we did the operation this morning, she's fine. She had just the kind of the ovarian mass. It's congenital mass, congenital disease. We say the teratoma, and we just excised it quickly and finish well, and no bleeding, and even she start to eat something now. Ununa kurimora haifa mangita kala pacinta nang fitsa boka lavan petaka bo lavan hite ka ndesem nareu mahayazi nareu mahai zurwazi. Disse operationer, de forvandler og redder liv. Så kom I lige med på en læserfejl med MAF, og sådan en var jeg også med på, og jeg håber, det gør indtryk. Det er en anden virkelighed, som de her mennesker, de lever i. Og jeg har lyst til at dele et par andre historier, som er real life, og vi har fået lov til at dele dem med jer. Og der kommer altså nogle lidt krasse billeder her, så hvis man synes, det er ikke lige min kop te, så er det måske nu, man skal lukke øjnene eller gå udenfor. Men jeg har brug for at dele noget af den virkelighed, som vi møder derude i verdens fjerneste egne. Nu skal I møde her 37-årige Nestine. Hun ligger der. Hun blev gravid for et år siden. Barnet blev født, men døde desværre kort efter. Snart efter opdagede hun en knude i underlivet, som nu er vokset til størrelse som en volleyball. Og hende og hendes mand, de har faktisk vandret i 2 timer for at komme til det her primitive hospital. Hun siger sådan her: vi har været her tidligere, men ingen kunne hjælpe. Jeg var uden håb og troede, hun snart ville dø. Så hørte vi i radioen, at MAF ville komme, og vi skyndte os afsted, fortæller Sorry, Nestines mand. Så siger de videre her: lægerne siger, at de kan klare det. Nu er jeg ikke bange. Jeg har tillid til dem. Jeg tror på Gud. Nestine her, hun er i fuld narkose, og det bliver en meget lang og kompliceret operation. Men nogle timer senere, så er den her 3 kilo store svulst fjernet. Den kommer her. Der er den ved at blive taget ud. Værsgo. Ja. Så bliver hun båret til opvågning, og det er altså ikke opvågning, så på Klaksvik sygehus. Det er bare over et tilstødende lokale, og der, når operationen er overstået, så er der familien, der tager over. Og nu er det hendes pårørende, der simpelthen skal sørge for, at hun kommer til hægterne igen. Hun har det godt i dag. Så har vi en anden historie, og det er en hånd, der ikke har det så godt. Der er gået koldbrand i. Og hvad tror jeg, der er sket med den hånd? Været i tæt kontakt med et dyr, som ikke der er så mange af på Færøerne eller i Danmark for den sags skyld. Det er Langa, som er blevet bidt af en krokodille. Langa, han er 30 år, og han er døv. Og han blev bidt af den her krokodille 3 uger tidligere. Og hans fingre, som I kan se, er nu helt sorte og visne på grund af koldbrand. Og det er en meget, meget slem situation, den her. Langas gamle far, han hedder Benny, og hans lillebror er også med. De har gået 5 timer fra deres landsby Beterobato til hospitalet. Og lægerne forklarer dem, at Langas hånd skal amputeres. Det bliver den her. Så spørger de lægerne, om de ikke kan skære i Langas hånd, så fingrene kan vokse ud igen. Så her har du en helt anden forståelse for, hvordan tingene hænger sammen. Man tænker, at det kan vi nok, altså hvis vi klipper dem af, så kommer der nok nogle nye. Det gør der bare ikke, vel? Det ved vi godt. Men det ved de ikke der.
Og så Dr. Silvian, han forklarer, at det er desværre selvfølgelig ikke muligt, men han forsøger at redde hans tommelfinger. Og det her, det bliver ikke nogen nem amputation, siger Dr. Silvian. Der er rigtig mange blodkar senere, der skal forsejles og hæftes. Og det er bælmørk nat, da operationen afsluttes, og som de håbede, så lykkes det at redde Lankas tommelfinger. Her ligger han. Skal I se. Når vi er ude og lave de her operationer, som for eksempel laserfej, så er det altså ikke på Hilton Hotel, vi bor. Jeg vil gerne bare sådan vise et eksempel på, hvor primitivt det er. Så typisk så har man selv teltet med og overnatter derude, og er der 3-4, helt op til 7 dage. Og så er det altså bare klar sig med det, der er derude i junglen. Ja. Så pengene bliver ikke brugt på 3-stjerne eller 5-stjerne hoteller eller deslige. Det bliver brugt til at hjælpe de mennesker, der virkelig har brug for det. Og her så har vi været ude på laserfire og hjulpet de her mennesker og er på vej tilbage til flyveren med alle pakkenelliker, og så flyver vi tilbage til basen, som flyveren ellers kommer fra. Yes. Nu skal I se her. Jeg har fået lidt assistance her af Veronica. Før der så I Kenneth, den danske MAF-pilot. Vi har nemlig udsendt fra Danmark i Madagaskar. Det var dem, jeg var nede at besøge. Og det er Kenneths kone, hun hedder Charlotte. Og Charlotte, hun har sådan en øjenvidenberetning fra en af de her ture, hun har været på, som I skal få lov til at høre på Færøs. Så nu kommer Veronica. Skal vi ikke lige give hende en hånd? Rørt til tar. Det er den etter. Jeg sitter etter ved en rikvi av opplevingen. Og der var jeg en flikkvetur til en medelstørre bygd, Anka Vantra, og i vestan fyrir Tana. Og en flikkveturer utteker omlai en tøyma. Vi flikkva iver fjøll og hedjar, og et ofætliga vekkort, men samstundes ofratta kjent lente. Anka Vantra er en avbyrd bygd. At komme til nærmeste boi teker nekra dier ta til tursker, ein og en halvan dag til gonge, og ein dag og i lastene ein og lastbile. Men ta til regntøy blir alls ikke til å komme til og fra Anka Vantra. Sannelig er stedsetingen av Anka Vantra vøker og skylagå. Bygden ligger bort ved en A, og har utbyggvarner etgang til bæge vatten og fisk. At bygden ligger avbyrd er i sjølvens her ikke en trobeløyge. Men her er jo ikke laknar. Slektes ikke laknar. Om en er sjuker og er så heppen at en iveliver turen til nærmeste boi, utan å være ranter av nedaronsmannen og i herja i områden, så kostar vidgjøren til laknanen gigantiske opphatter. Og en sjuklinger, og vi tåsa og vi sier, at ikke fer av sluka røyse. Så det har det ikke rad til. Og i stegen kom de til Anka Vantra, da de sutja flikkvarne lenta. Møveljene skulle de ikke inn det for å komme fram. Men i 2 veker kunne sjuklingene få hjelp fra Chicago, Laknon og Madagaskar. Og de var ra et jalta fyra. Og i stegen fyra er jalta 1 million og sværer til 2000 danska kroner, så slipper de vi at jalta 20.000 og sværer til 40 danska kroner. Hesen prøyseren kan også være en større bit av løypa, men så vil prøyseren lakkaver. Vi er her for å hjelpe seg av laknaner, ikke for å vinne pening. Bølgeren av laknon er det første vi får med rørta til tar. Hette er pura vilt til at det gjør. Laknaner gjør av sine egne tog og evnen, takka farløyve fra tar arbeid og flikva vi MAF ut i junglene. Heier og ønsken annar er ut ved hjelp. Her kommer flikkvarer fra MAF vi vevn til en annars vevnløse støv. Laknaner arbeider frivillige under overrymelige omstøven. Vi tar omgang streim til solcellene er i overskner, så nå har vi noen stearinljøs, grøy at hver eldre kvinner fra og i area linom. Her er kommunelaknar, men jeg tår ikke spyr om alderen. Kanskje 30+. Og i jar arbeidet vi til klokkan 20. Vi tatt mer enn 100 syklinger grøyet herfra. Selv dagen etter mest er at jeg er rørt til tar.
Laknaner er borstu en veke og bygg vid telton. Madrassenar lujast en gammeldags litje underleie. Her er høyt, alvorlig høyt. Långe er klokkan 8 om morgenen mest jeg hvordan svøyten rann ned etter bjortjenon og rytjenon. Vi spyr om tryktene. Vi er jo i reiere sånne. Neita ronsmenn rena og løggreglan gjør ikke neka særligt vid støvna. Om kvöldaner har vi skått bort her ivre grøyr en av laknene fra. Men hette årekvar okkon ikkje. Neita ronsmenner hava øysne bruk for lakna hjelp. Hesa vikena hava fløyre verja skorbornon for skåtsar. Vi hjelpa ötlun, øysene neita ronsmenn. Av skorstålene møter vi skorlaknon, døyvingarlaknon og sjukrarøktarfjøringen. Hetta er en andre generasjon av laknon enn kommunelaknaner. Hesri er kanskje 25 pluss. Jeg kjenner vi er sin til gamla. Poptonlige rungar ur radioen og gjør en særlig stemning. Rom er ikke nekvar fermetrar og til ikke glas i vindegnen. Men hetta gjør at det er lettere at få ledningen fra generatoren i stedet utenfor, så at han øyne luttla ljøspyren og honker omanfor skorbåret kan få strøm. Ølgenga vi pannelikt. Og en lytel skjeimann av gammal dronker ble skorverkjører for brokk. Kom bare inn, sier de. Vi tverre inn, øyn og øyne sen, det er ikke plass for fløyre. Onker veler ikke komme inn. Åpen skorsar har ikke tørre ahoa. De gjør omløy 20 skorvidger om dagen. Og i rommen om vi søgner av litt sjuklingar til virakning. Her er ikke sång, ikke madrassa. Og en stramåtta er rutla ut, og sjuklingarna får et teppe av batla seg vi. Vi tåsa vi sjuklingarna. Jeg har ikke halvan annan det for å komme her, grøyre en kvinna fra, og i nøyligane er skorvidgjørt. Vi tver og tom, finna skugga og medpakkane. Tankarne køyra og sånt stittler alt i sen. Det kjennes som at dævrene vi at enda, så nekv inntrykk. Men klokkan er bare 24 part. Solen bekar miskunnarleis. Atan at vi tar gynnsju i halvan annan tøyma og hitanon vi endelige atter til flikkværnen. Det var lukka vi at jeg tror at jeg får ikke klare atter til flikkværen av eknom bøynen. Kropperen kauka og var kaldt i samstundes. Ångantui hever en køld kåla smakka meg så vel som ta set av kjålenon av flikkværnen under vondjenon og luta solen. Vi latta og venta snutan høym. Jeg var i atterrørt. Hett er så vilt. Hugsa til at vi kunne være en parster av til gåa og vi gjørst via hjelpa og ikke var vån. At møta vånløsnen kan få tarene å flåta iver. Tørveren er omedaliga stårer. Bæra og tør fav og tøymander i vidvar i bygdene møtte vi en rikve av mennesken og be om hjelp til mat, vatten og skolabøker. Og så er det øsne teg og vi vet ikke kunne hjelpe. Lakna tøymi er fantastisk, men teg har øsne avmarstingar. Omkron sjuklingen får at de ikke hjelp og heita på inner. Takk er visst et fattigt ord, men bønt nå høyre er 100 av sjuklingen og jeg har finnet hjelp og ratta sine hånd vi tøyk bøgnløys til tøyn og gjørst vi til at gjøre hetta møvligt. Saman kunne vi talta flikkvarnon av fløye og fytla tøyr vi mittlen anna laknon og i bønt nå strujast vi at hjelpa en rikvi av bøtnon, vaksnon og gomlon er en flikkvarner tja MAF hånda teg atter frutja deg. Takk. Tak, Veronica. Det var sådan nogle lidt nære livshistorier her, som jeg håber, du kan tage med dig. Nu bevæger vi os videre til at finde ud af, hvor travlt vi faktisk har. Hvad har vi gang i? Og her er der en flyver på vej ud. Lad os se på sagerne. Yes. 131 fly i 26 lande. Den måde, som MAF opererer på, det er, at Amerika eller USA, de har ansvar for det sydamerikanske kontinent. Europa, vi har ansvar for det afrikanske kontinent, og Oceanien, altså New Zealand og Australien, de har ansvar for
det asiatiske kontinent. Og så samarbejder vi på tværs af en del af en hovedorganisation, en moderorganisation, der hedder MAF International, som har som har hjemme i Ashford i England. Og det er jo også fordi, at vores grundlægger, han kommer derfra. Så der mødes vi hvert år over og lægger planer for det nye år. Yes. 1400 destinationer har vi, og som sagt, så lander vi flere steder end noget andet flyselskab i verden. Vi lander på de mest komplicerede airstrips eller landingsbaner, og det her, det er en af de pænere slagsen. Landingsbanen i Marolambo. Yes. Som sagt, hver 4 minut lander et MAF-fly et eller andet sted i verden, og det er så dejligt, når jeg ligger og sover og tænker, ja, nu er det stadigvæk i gang det hele. Der er nogen, der får hjælp et eller andet sted i verden, der hvor det er dag. Vi kan selvfølgelig kun flyve, når det er lyst, sådan er det. Men det er en fantastisk ting at være en del af. Og her har du en flyver, som er i gang i Tchad. Yes. 6.000 tons fragt får vi rundt diverse steder på et år. Her er der noget fragt, der skal afsted i Papua Ny Guinea. Så det er da en hel del. Og hvad er det for noget fragt? Jamen det er vandrensningsudstyr, IT-generatorer, benzin, medicin, grøntsager, reservedel, post, dyr, værktøj, bibler, radio og tusindvis andre ting. Da jeg var på Madagaskar nu her sidst, så skulle jeg ud der om morgenen i lufthavnen og så flyve med på de her missioner. Og der var der nogen, der skulle på lægesafari, og de havde rigtig meget medicin og udstyr med. Så meget, så at der var for meget vægt til flyveren. Det var bestemt, at 2 piloter skulle med flyveren, men den ene pilot siger, at jeg vælger at blive hjemme, for det er vigtigt, at de får det her udstyr og det her medicin med ud til de mennesker, der virkelig har brug for det. Det siger rigtig meget om sjælen i MAF, at vi vil gå langt for at hjælpe mennesker. Yes. 157.000 passagerer fragter vi rundt på et år, og det her det er en ambulanceflyvning i Timor-Leste, og I kan se, det ser ret alvorligt ud med den kvinde, der ligger her ved siden af. Jeg elsker det der billede. Prøv at se ham, hjælperen, der sidder ved siden af. De øjne der, de siger mig rigtig meget. Jeg ved ikke, hvad de siger dig. Men der er noget nød i de øjne der, og der er noget bestemthed. Og der er noget med, at det her, det skal vi bare have klaret, så vi kan hjælpe den her kvinde, som er ved siden af. Det er sådan et mærket menneske på en måde, ikke? Jeg synes, det gør indtryk at se det her billede. Det gør det i hvert fald på mig. Yes. Hvem gør det muligt for MAF? Er det ikke et herligt billede? Før jeg trådte ind i MAF, der havde jeg ikke hørt særlig meget om Arnhem-land, men det ligger altså i Australien, og det er Aboriginals originale land. Det er der flere, der gør, og jeg vil gerne nævne nogle af dem her. Vi har 1.250 ansatte i MAF, og vi gør stort nummer ud af at træne lokale. Her har du Harry fra Tanzania, som MAF har trænet til at blive flymekaniker. Så vi vil ikke gerne have, at vi bare kommer og eksperter derude i den store verden, og så rejser vi væk, og så kan de selv rode med deres problemer. Vi vil gerne træne de lokale til at blive dygtige til det, som vi har brug for i MAF. Og ham her, han er uddannet med støtte fra Danmark af. Yes. Man kan have mange forskellige jobs, når man er i MAF. Det her, det er en tidligere kommunikationsmedarbejder, som har været ude i Sydsudan med hans kone, Torgild, i 2 år. Og det er ikke kun piloter, vi har ansat. Man siger generelt omkring det her med piloter, at når du har 1 pilot i luften, så har du en 16-18 mennesker på landjorden, der sørger for, at de her piloter de kan gøre de her missioner. Så der er brug for rigtig mange forskellige typer af folk. Og derfor, hvis man overvejer at skal ud i mission, så kan det have en meget, meget praktisk karakter. Man kan blive flymekaniker, man kan blive kommunikationsmedarbejder, administrativ medarbejder, man kan blive volontør osv. Der er mange muligheder for at komme ud, også i vores sammenhæng i MAF. Yes. 200 piloter. Her er det Kenneth, som vi har mødt i videoen, vores danske pilot. Det har været en drengedrøm for Kenneth at blive MAF-pilot. Er det ikke sejt? Og så kunne man tænke, jamen, det er der så ikke nogen, der har betalt for ham. Det er der så ikke. Det har været så stærkt i ham, at det har han selv sørget for kunne ske. Selv betalt. Og det er sådan, at vores udsendte skal selv sørge for at finde deres support. Og vi hjælper selvfølgelig med det, for det har vi noget erfaring i. Og de har 3 børn, og så i Madagaskar har været der et par år nu. Og har nogle år foran sig, som de har committet sig til. Yes. 2.000 organisationer arbejder, som
sagt sammen med, her jeg sagde nogle af dem. Nogle af dem vil I kende, Læger Uden Grænser, Wycliffe World Vision, Tearfund, Meta og så videre. Men også nogle af de helt store. Faktisk i Danmarks indsamling forrige år, der var vi lige med os der i et lille klip sammen med UNICEF. Men de fik æren for det desværre. Vi tager den næste gang. Yes. Der er forskellige foreninger, som støtter op om os i Danmark, og en af dem, som gør det rigtig godt, det er Wiseman. Det er den første deroppe. Det er faktisk sådan, at dem laver vi et projekt sammen med i år i Madagaskar, hvor de kaldte os til møde og sagde til os, om ikke godt de måtte få lov til at støtte os med 300.000 i et fælles projekt, så sagde jeg, det tror jeg godt, vi kan finde ud af. Så det gør vi, og det er jo fantastisk, når man får lov til at få den der opbakning på den måde. Lego-familien gav MAF Danmark et helt spritnyt fly for lidt over 10 år siden i en værdi af 4,2 millioner. Så det var sådan en god dag at komme op og få den tjek. Det flyver rundt ned i Papua Ny Guinea, og vi mener absolut, det vil være tid for, at de skal give os et nyt fly igen. Yes, så det er nogle af de foreninger. Så er det selvfølgelig private giver, og det er klart, at dem er der rigtig mange af, og der er nogen, der har den idé om, der sidder sikkert nogle store milliardærer rundt omkring og holder det her i gang. Det er ikke tilfældet. De fleste, som holder det her i gang, er mennesker, der giver et lille beløb, eller et større beløb hver måned, og som ønsker at støtte op om arbejdet, for at det her, som jeg hørte om i aften, kan ske. Og hvis du tænker, det kunne jeg da også godt tænke mig at være med i, så skal du være velkommen til det. Så kan du bare tage den her folder med dig og koble dig på. Få vores nyheder måske først og fremmest, men har du også lyst til at bidrage, så skal du ikke høre noget for det. Alt er med til at gøre en god gerning ud til de mennesker, som har allermest brug for det i den her verden. Yes. Vi tror på, at forbøn er rigtig vigtigt, så vi har meget fokusering på forbøn inden for MAF, fordi vi laver en masse farlige, også nogle af dem hemmelige missioner. Så det er så vigtigt, at vi er fokuseret på, at vi ikke bare kan selv, men vi har brug for Guds hjælp i alle ting. Så det er også noget af det, der gør det muligt for MAF. Her er det indvielse af en ny flyver, og det var vi faktisk også med til. Det nyeste fly, vi har i MAF, det var forbi Kolding Lufthavn her i efteråret, og det var så dejligt, fordi der fik vi rigtig meget bevågenhed af medierne. Og det var ret overraskende, så vi var live 2 gange i DR's P4, og TV2 Syd kom også, og der havde vi et klip med i bedste sendetid. Og det er sådan noget, der er godt, når at vi får budskabet ud, fordi så lærer folk os at kende og kan være med også i arbejdet omkring MAF. Yes. Nu kommer der en lille film, som du kan muntre dig med her.
Og en invitation til at være med i noget, der er lidt større end måske lige det, vi går og pusler med i vores hverdag. Yes, skal jeg have den næste her. Der er forskellige ting, som vi sælger herude. Jeg har præsenteret nogle af dem, men lad os lige tage den næste slide, så kan I se, hvad der er muligheder. Vi kommer ikke ret langt med vores fly, hvis ikke at vi har noget jetfuel at smide på. Og det er faktisk sådan, at hvis man køber en jerrycan, så kører man så 20 minutters flyvetid, og det kan være med til at redde et menneske. Det har en pris af 200, og så kan man jo selv bestemme sig for, om man vil give mere end 20 minutter. Det skal du være velkommen til. Den næste. Du kan fylde på igen og igen og igen. Bliv fast støtte, hvis du har lyst til det. Og partner op med MAF og få nyheder, og måske endda også være medlem hos os. Så er du med i noget, som giver en god gerning ude til de mennesker, der virkelig har brug for det ude i verden. Yes. Jeg vil bare igen sige, Flying for Life, vores magasin, det er et rigtig lækkert magasin. Vi går meget ud at lave med nyheder fra hele verden. Få det 4 gange om året. Vi sender det til Færøerne, til rigtig mange, og du må også gerne få det kvitterfrit. Så kan du følge med og se, hvad der sker i MAF. Eller du kan få vores nyhedsmails, hvis ikke det gider alt det papir. Det er også en mulighed. Så skal du bare udfylde, som sagt, flybilletten der, og så skal du høre fra os. Næste. Yes. Hvis du virkelig vil have MAF under huden, køb bogen, 150 kroner. Den er derude, og jeg har rigtig mange med. Yes. Og så er der flere forskellige andre ting. Næste. Hvis I synes, at der var nogle andre her på færgen, der skulle høre om MAF, så skal I være velkommen til at henvende jer. Så kommer vi gerne ud, og det mener jeg, også selvom vi kommer fra Danmark. Fordi vi har været rundt rigtig mange steder nu her, og der er også andre, der vil høre om os. Så er der en sammenhæng, I tænker, I skulle da komme dertil. Så lander vi med vores flyver lige ved siden af kirken, ligesom I kan se der. Ingen problem. I vidste slet ikke, jeg holdt herude med vandflyveren, vel? Ja. Og har I lyst til at give en gave, så skal I velkommen til det. Jeg ved, I ikke har MobilePay, men så findes der andre muligheder. De står heroppe, så jeg vil bare lade den være der. Og så vil jeg sige, at hvis I har nogle spørgsmål til noget af det, som jeg har sagt noget om, så skal I være velkommen til at stille det. Jeg vil stå herude og være ved kaffen. Og ellers så vil jeg bare sige jer rigtig mange tak, fordi at I lyttede med. Og jeg har lyst til at slutte med det, som jeg startede med at læse for jer, fra Ordsprogenes bog. Omkring det her med at have fokus på nøden. Der stod sådan her: den, der giver til mennesker i nød, vil altid selv have nok. Den, der lukker øjnene for nøden, bliver foragtet. Jeg håber, den her aften har været med til, at du, som er her, og som måske ser med, har fået øjnene op for den nød, som er ude i verden. Jeg har fået øjnene op for den, og jeg kan mærke, når jeg siger det, så bliver jeg også lidt rørt af det. Eller meget rørt. Fordi når man engang har set den nød, der er i verden, så slipper der aldrig en, og så er du nødt til at gøre noget ved det. Så kan du ikke bare være det overhørig eller lukke øjnene for det. Så er du nødt til at gøre noget. Og derfor er jeg så glad for det her arbejde, fordi her kan vi gøre noget ved det. Vi sidder ikke bare og kigger på nyhederne og tænker, nej, det er forfærdeligt det der. Vi gør noget ved det, og du kan være med til det. Og så lover Gud os i sit ord, så vi vil altid selv have nok. Med det vil jeg bare sige tak, fordi at I var med mig i det her. Tak skal I have.